En far fra Svendborg fik i dag rettens ord for, at han ikke må få sin 8-årige datter på besøg. Han har i forvejen ikke haft samvær, som det hedder, med hende i mere end 1,5 år. I dag skulle retten så genoverveje sagen, og resultatet blev altså det samme. Årsag: Frank Vedel Jørgensen har taget datteren med i kirke, når hun har været på weekend, og det vil moren ikke acceptere. Frank Vedel Jørgensen med sin mor på vej til statsforvaltningen i Odense. Det er 1 år og 7 måneder siden, han sidst havde sin datter på besøg. Jamen, jeg håber, der kommer en genforening med min datter og også en slags forsoning. Statsforvaltningen bruger 1 time på at overveje sagen, men resultatet er stadig intet samvær. Ja, det er jo ligesom at få et slags hen over hovedet, ikke også? At en mor skal bestemme, hvordan jeg skal bygge mit liv og leve mit liv. Jamen, jeg savner hende, der er forfærdeligt. Det gør jeg. Og så er det tilbage til Pinsekirken i Svendborg. Jamen, jeg beder for snarlig gensyn. Det er nu 8 år siden Frank Vedel Jørgensen blev skilt fra sin ekskæreste. I starten havde han deres fælles datter 4 ud af 14 dage. Så blev han aktiv i Pinsekirken, tog datteren med i kirke, men moren protesterer, og september 2008 fastslår statsforvaltningen, at det er et vilkår for samværet, at Frank Vedel Jørgensen ikke tager datteren med hen til steder, hvor Pinsekirkens medlemmer dyrker deres religion. Det er svært at leve op til. Jamen, det er helt basalt, at jeg tror på retten, at et barn har en ret til en tro. Og til en børnetro også. Og derfor lyder dommen, at det er nødvendigt at ophæve samværet. Pinsekirken er Danmarks største frikirke, ifølge biskop fra Fyn, Kristen Drejergaard, et velkendt fænomen i dansk kirkeliv, som der ikke er noget odiøst ved. Alligevel fastholder statsforvaltningen sin beslutning. Der kan være eksempler, hvor børn ikke kan magte at blive inddraget i religiøse sammenhænge, og i sådan nogle situationer kan statsforvaltningen så beslutte, at et vilkår for samværet skal være, at barnet ikke bliver draget ind i de her religiøse sammenhænge. Nyhederne har den forløbende uge beskrevet flere tilfælde af såkaldt samværschikane. Denne mand blev udsat for en falsk anklage om incest. Nu kræver flere politikere loven ændret. Jeg ser det som et problem, fordi nu har jeg sådan set afgørelsen her, og det er det, der er problemet, at han er aktiv i Pinsekirken. Og det ser jeg jo, det kan jo danne præcedens i forhold til andre religioner også. Jeg vil tage det her op med justitsministeren. Jeg vil vide, hvor ofte man bruger religion til at aflyse samvær med den anden forælder. Jeg synes, det er synd og ærgerligt for de børn, som ikke får lov at se begge forældre, fordi den ene dyrker sin religion. Frank Vedel Jørgensen sætter nu sin lid til politikerne. Hverken Frank Vedel Jørgensens ekskæreste eller hendes advokat vil kommentere sagen her. Senere på måneden mødes Folketingets partier for at tage forældreansvarsloven op til en revision.